Men når flysikkerheden op i selve flyet er så useriøs, kan man så ikke som privatperson tage sin egen forholdsregler for at komme eventuelle fare i forkøbet. Det kan man vel ikke forbyde. Eller kan man? Jeg er taget ud i lufthavnen for at undersøge, om jeg som almindelig flypassager kan gøre noget som helst for at beskytte mig selv imod flykatastrofer og terrorisme. Først iført skudsikker vest og NATO-godkendt hjelm. Det der tøj. Hvad siger du? Det der, det kan du altså ikke have på, hvis du skal ombord. Jeg må bede dig om at tage det af og tjekke det ind i din bagage. Øv. Nej, det må man ikke. Men hvad så med det her? Så iført fuldt faldskærmsudstyr. Jeg ved ikke, hvad du har gang i. Jeg sagde det til dig før. Du kan ikke komme igennem med sådan noget tøj på. Jamen, hvad så med det her? Nu stopper du. Nu er det ikke sjovt længere. Nu forlader du området, eller så ringer efter vagten.